Hej Helle. Hej Helle. Hej Helle. Hej, det er godt alle sammen. Vi er klar. Ej, jeg tænkte Helle, hvad hedder det? Altså, du er det tætteste, vi har haft på en præsident derhjemme. Så salongen den hedder Air Force One, det er klart. Selvfølgelig gør den det. Helle, kan vi på nogen måde få flettet den her hårbøjle med ind i med ind i setup'et her? Selvfølgelig, der findes der ikke en frisør, hvor man ikke kan få en hårbøjle med. Det er lige for at finde en også, nu når I er så glade for det. Hæng lige på. Det skal oh, yeah. Det er godt det der. Okay, ikke mere pjat med jer. Altså, nu skal vi jo gøre. Jeg har også tænkt mig, ja, i solidaritet og join jer, det er klart. Sådan. Det er jeg glad for. Det er dem, der har tuben, det er meget lidt. Vi tager lidt ud i hånden til de andre. Så tager I jeres Lars hår, og så sprayer I simpelthen bare på det. Er det skide godt, Thomas? Thomas, det klæder dig. Det skal være klart. Nu er det okay. Okay, nu vil vi have været der. Så er jeg lige med det lille vaskeklud her. Det er godt, det der le. Det ser godt ud. Og Johanne, det er flot. Så skal vi have mobble. Vi skal lige have de her med. Det er det vigtige. Ja, det er dem der. Og de skal være rigtig røde. Men de okay, så skal vi have mere af dem eller hvad? Nej, de skal bare være stærkt røde. Jeg synes, det er som om, at mit hår, det tager lidt bedre imod. Ja, sindssygt godt imod. Ja, det ser faktisk helt vildt flot ud. Johanne, jeg vil godt lige have lidt dig flagt lidt frem i lyset. Jeg synes ikke, det er rødt nok. Johanne, du er til at gå lidt hårdere til værk, tror jeg også. Ja. Altså, jeg synes, I har gjort det til, hvad man kunne forvente. Ja, vi siger tusind tak. Altså, Air Force One, Salon Helle. Ja. Og så opfordrer vi bare alle derude til at skynde sig og sponsorere, skulle til at sige donere til udsatte børn i Danmark. Både fordi det er en god sag, og fordi vi vil gerne vil vinde. Ja, og synes, vi fortjener det. Jeg kan afsløre, at jeg rammer vores hvide spisebord, og det kan ikke komme af.